Hej, mit navn er Iben Tisvad, og jeg er U19-cheftræner for FC Midtjyllands pigehold. I dag vil jeg vise en øvelse, der træner afslutningsspil, blandt andet ved at have den her retvendte boldholder i mellemrum foran modstanderens bagkæde. Øvelsen har 3 sorte, som er dem, der forsvarer. Der ligger låst på en linje her, må forsvare sideværs. Har en keeper, 2 stopper, en 6'er, noget overtal hernede. Der har 2 touch hver til at spille forbi det her midtbaneled. Det kan være, at vi rammer noget igennem her. Hvor hvid så lige pludselig opnår at have retvendt boldholder foran modstanderens bagkæde. Og en overtalssituation 5 spillere mod 4 sorte. Hvor man her vil arbejde med principper som at manipulere modstanderens bagkæde, få drive bolden, få en stopper til at trække op, løbe, udnytte de rum, som modstanderen forlader, bold på siden, 1 mod 1, arbejde med indlægsøvelser. Så man får her en masse situationer, hvor man har den her retvendte boldholder i mellemrum, som man rigtig tit gerne vil opnå. Får den lidt mere forceret igennem designet her, men stadig nogenlunde kamprealistisk i forhold til, at der er noget, vi skal spille forbi her. Det man kan bygge på for at sætte boldholder lidt mere under pres, jamen det er at sige, at når der er spillet forbi det her sorte midtbaneled, enten på siden eller igennem, jamen så må de godt forsvare hjem, men de skal først lige op og markere buen her, og så må de løbe retur. Så der stadig bliver en fordel og en situation for hvid. Vi får gentagelse og mulighed for at øve det, men der bliver stadig en form for begrænset pres, som også gør det mere kamprelevant, ved at der kommer en sort spiller bagfra, og også må gå med spillet. Man kan også arbejde med bagkæden her, og eventuelt sætte en betingelse om, at de må ikke forsvare bagud i feltet, før bolden eventuelt er gået. Det giver også mulighed for at arbejde med timing og præcision af pasningen, der går forbi bagkæden. Derudover så kan man også variere og skifte fra gang til gang, så bold 1, den er altid låst på den måde, jeg lige har fremvist her. Så bold 2, når man lige har kørt den sekvens, jamen den er totalt åben frit spil, hvor hvid stadig har et overtal, men sort må bevæge sig, som de vil, og må gerne gå op i et pres. Så kører man bold 2 igen, jamen så er det låst på samme vis, med et midtbaneled her, der kun må forsvare til siden, hvor vi i højere grad får de her situationer med en retvendt boldholder, og kan øve det i forhold til afslutningsspil.